Yes, vi skulle jo onsdag den 24. april 2024 her, og der er jo kommet en flok på 17 personer fordelt halv om halv. Og der skal varpesdag her i anlægget. Så, men igen er det jo Tistrup DNA, der stiller op. Agendaen for dagens arbejde, det var at få stier, broer, pavilloner, legepladsen og forhindringsbanen gjort ren. Pavillonen på østsiden skulle have indgangspartiet repareret. Dagen sluttede i læringshytten med frikadeller og stuvet hvidkål og lidt til halsen.